Velkommen til denne søndags andagt. Lad os bede sammen. Kære himmelske far, jeg takker dig for, at vi kan samles omkring dig, vi kan samles omkring dit ord, at vi kan søge svar og trøst og håb i dit ord. Far, jeg beder om, at du må velsigne det for os den her stund. I Jesu navn. Amen. Jeg vil gerne læse fra Jobs bog, kapitel 5 og vers 6-9. For ulykke skyder ikke op af jorden. Elendighed spirer ikke frem af mulden. Det er mennesket selv, der avler elendighed, og gnister flyver højt op. Men jeg ville søge til Gud og lægge min sag frem for ham. Han gør store ting, der ikke kan udforskes, og under, der ikke kan tælles. Må Gud velsigne sit ord for os den her søndag. Jeg får tit spørgsmålet, hvorfor er det, vi oplever så mange trængsler og prøvelser som kristne? Der er nogen, der har en misforståethed om, at som kristne, så burde vi nok sluppe for de værste prøvelser, fordi når man kommer til at tro på Jesus, så tager han jo alle problemer væk. Ikke sandt? Nej. Og det er heller ikke det, som Jesus siger i Guds ord. Han lover ingen, at han fjerner problemer. Han lover ingen, at han fjerner sygdomme og plager. Han lover ingen, at man slipper for at leve med vanskeligheder i det der liv. Tværtimod har vi nærmest fået løfter om, at det skal følge de kristne, at man bliver forfulgt, at man bliver narret af, gjort latterliggjort, og kommer ud fra de samme problemer, som alle andre mennesker også oplever. Men hvorfor er det så sådan? Hvorfor er det, vi oplever trængsler og prøvelser i livet som kristne? Jamen, det er jo netop fordi, at vi stadigvæk lever en syndig verden, og som kristne synder vi stadigvæk. Så skal vi også forvente, at der kommer vanskeligheder. Men vanskeligheder er en sjov størrelse, fordi det kommer nok lidt an på, hvordan man ser på det. Det er sådan et gammelt dansk ordsprog, som måske lyder som en kliché, at det kommer an på, hvordan man ser på det. Men for os kristne er det faktisk sandt. Hvis vi ser på det fra en bestemt vinkel, så kan vi opleve, at trængsler og prøvelser er noget glædeligt. Hvis man ser det fra en anden vinkel end den bibelske, så vil man udelukkende se det som en trængsel, som er til noget negativt. Jeg tænker tit på Jonas i det gamle testamente. Når vi læser om i Jonas' 4. kapitel, at han var både forbitret, og han var mismodig, og så var han vred. Ja, han var faktisk så vred, at da Gud spurgte ham, har du overhovedet ret til at være vred, så svarede Jonas, ja, jeg har ret til at være dødeligt vred. Det minder mig lidt om, da mine børn var sure på hinanden, da de sagde så små. Og jeg tænker, måske Jonas var lidt barnlig i sin måde at være på der. Jeg har ret til at være dødeligt vred. Havde han også det? Eller Elias fra det gamle testamente, som vi læser om i 1. kongebog, kapitel 19. Han flygtede ud i ørkenen, fordi der var en kvinde, der ville sende en forbandelse over ham og jage ham og plage ham. Og så sad han derude i ørkenen, bundet af selvmedlidenhed, og bare var så ked af, at alt var imod ham, og alting gik bare ned ad bakke. Både Jonas og Elias beklagede sig i deres trængsler og prøvelser. Og så sagde Jonas, eller rettere sagt råbte Jonas til Gud, Herre, tag nu mit liv, jeg vil hellere dø end leve. Og Elias på samme måde, han råbte, det er nok, Herre, tag mit liv, eller Job. Gid jeg aldrig var blevet født. Ja, vi kommer ud for prøvelser, og vi kommer ud for trængsler i vores liv. Og nogle gange kan de næsten føles som om, at de er umenneskelige. De er ubærlige. Men problemet som Jonas og Elias og Job og os som kristne, også indtil vi oplever det på den her måde, det er egentlig fordi, at vi har fjernet vores blik fra Gud. I stedet for, at vi er blevet navlebeskuende, og vi sidder bare og betragter vores magtesløshed. Hvad vi ikke formår. Hvad vi ikke magter selv at gøre. Når vi kigger væk fra Gud og fra Guds ord, så er det, vi ikke længere ser, hvad Guds plan er, og vi ikke forstår, hvad Gud har gang i. Og det er jo ikke altid, at vi får svaret fra Gud om, hvorfor vi skal gå igennem de trængsler og de oplevelser, vi har i øjeblikket. Men Gud lader intet ske, som han ikke ved om. Han er jo altvidende, altstedsnedværende og almægtig. Når man så lægger sig i Guds hænder og siger, Gud, jeg forstår ikke, hvad der foregår. Jeg ved ikke, hvorfor det foregår. Men jeg har tillid til,
at du ved, hvad der foregår. Jeg har tillid til, at du vender alting til min fordel. Det lov, det har Gud lovet os, at det han vil gøre, for os, der tror på Kristus. Men mange af os snubler i vores liv, og vi glemmer, at trængsler og prøvelser er en naturlig del af en kristens liv. Job, han minder os om det her fra Job kapitel 5, hvor han siger, at det er et menneske selv, der avler elendighed. Det er et menneske selv, der avler elendighed. Og det er også derfor, at den er uundgåelig. Vi lever faktisk i et selvbedrag, hvis vi tror, at livet skal være let og uden skuffelser. Jesus, han bliver også beskrevet i Johannes' evangelium kapitel 16. Og Jesus, han taler med sine disciple. Det her, det er den sidste dag, før han skal korsfæstes. Og han er ved at forberede dem på, at han skal rejse bort, at han skal dø, at han skal op til himlen. Og så i den her forklaring til hans bortgang, så sammenligner han disciplenes smerte med hans bortgang med en fødende kvinde, der plages af trængsler og smerter. Men når hun er født, så står der, at hun husker ikke længere sin trængsel af glæde over, at et menneske er født til verden. Og så siger Jesus henvende sig til disciplene, også I sørger nu, men jeg skal se jer igen. Og der skal jeres hjerte glæde sig, og ingen skal tage jeres glæde fra jer. Ingen skal tage jeres glæde fra jer. Se, hvis de kunne forstå Guds plan med, hvorfor Jesus skulle dø, så ville de også have en glæde i deres hjerte over det. Men fordi de stadigvæk ikke forstod, at han skulle dø først, så blev det dem til sorg til at begynde med. Og når Jesus afslutter sin samtale i det kapitel med disciplene, så siger han i det sidste vers, sådan har jeg talt til jer, for at I skal have fred i mig. I verden har I trængsler, men vær frimodige, jeg har overvundet verden. Tænk at kunne få lov til at høre Jesus sige også i dag, at sådan har jeg talt til dig. I mig skal du have fred. I verden har du trængsler, men vær frimodig, for jeg har overvundet verden. Nu er jeg gammel spejder, og jeg tænker tit tilbage på stifteren af spejderbevægelsen, den engelske Lord Robert Baden-Powell, som skrev i 1907. Han kom med en illustration, som skulle forklare, hvorfor han havde valgt det motto, han havde valgt for spejderne. Han sagde, det er ikke nok blot at være parat til at springe i vandet for at hjælpe de druknede. En spejder skal ydermere være beredt, det vil sige forberedt, ved at have lært at svømme og bjerge først. Og derfor blev det her alle spejders motto, vær beredt. Og selvfølgelig giver det god mening, når man siger, før du kan hoppe ud i vandet og redde en, der drukner, skal du først have lært at svømme og lært at bjerge. På samme måde har Jesus også bedt os om at være forberedt på de trængsler, der kommer over os som kristne, så ikke vi som uforberedte spejdere drukner i forsøget på at imødegå de trængsler, der kommer. Nu, der er mange forskellige trængsler, og vi lever alle forskellige liv, og derfor er det også forskelligt, hvordan vi oplever de trængsler og de smerter, vi hver især har. Der er et dansk ordsprog, der lyder, den ved bedst, hvor skoen trykker, som har den på. Derfor kan det være vanskeligt for andre fuldt ud at forstå ens personlige trængsler. I disse coronatider oplever mange mennesker dybe kriser i deres liv. De har mistet deres arbejde, de har mistet deres indtægt, de står foran økonomiske kriser, der så igen påvirker ægteskabet og familien, trygheden og sikkerheden er væk. De ved bedst selv, hvor ondt det gør. Og der skal vi passe på med ikke komme med alt for mange gode råd til, hvordan tingene skal gøres, fordi vi ved ikke, hvordan skoen den trykker. Men der er en, der forstår alle vores problemer. Der er en, der forstår alle vores prøvelser og vores lidelser. Der er en, der har haft skoen på og har prøvet der, hvor den trykker, som du og jeg oplever det. Forfatteren til Hebræerbrevet i Bibelen i dens fjerde kapitel skriver om Herren Jesus, da vi nu har en stor ypperste præst, som er steget op igennem himlene, Jesus Guds søn, så lad os holde fast ved den bekendelse. For vi har ikke en ypperste præst, der ikke kan have medfølelse med vores skrøbeligheder, men en, der er blevet fristet i alle ting, ligesom vi, dog uden synd. Lad os altså med frimodighed træde frem
for nådens trone, for vi kan få barmhjertighed og finde nåde til hjælp i rette tid. Fantastisk. Lad os med frimodighed træde frem for nådens trone, for vi kan få barmhjertighed og finde nåde til hjælp i rette tid. I midten af marts blev jeg syg, og lægen mistænkte, at jeg var smittet af covid-19. Jeg fik først lov at blive testet et par uger senere, og jeg er taknemmelig over, at testen var negativ. Jeg var ikke smittet. Men jeg havde fortsat mine symptomer, og lægerne har ikke fundet ud af, hvad jeg fejler endnu. Nu har jeg været syg i 6 uger, og det meste af tiden har jeg siddet i hjemmekarantæne. Personligt kan jeg godt mærke, hvad isolation gør ved et menneske. Jeg er blevet meget mere trist til mode, og længsten efter at kunne være sammen med min egen familie og min egen kirkefamilie er ubeskriveligt stor. Midt i al tristheden og magtesløsheden oplever jeg problemer med at trække vejret, når jeg skal sove. Efter flere nætter uden søvn, så opsøger jeg en speciallæge, der konstaterer, at jeg har en cyste på min ene mandel, der blokerer min luftvej. Jeg får besked på at møde op på sygehuset dagen efter. Da jeg så kommer hjem, så nævner jeg situationen for nogle af mine kristne venner, der vil tage mig med i deres aftenbønner. Og selv er jeg i konstant bøn indvendig. Da jeg så blev undersøgt dagen efter på sygehuset af en læge, og efterfølgende af en overlæge, fik jeg beskeden, at cysten var der ikke længere. Ingen kunne give nogen forklaring, men jeg gik taknemmelig hjem igen. Jeg kom til at tænke på Hebræerbrevets formaning om, at vi med frimodighed træder frem for nådens trone, for vi kan få barmhjertighed og finde noget til hjælp i rette tid. Men også det, som Jesus sagde til disciplerne, sådan har jeg talt til jer, for I skal have fred i mig. Nu, jeg starter med at læse fra Job. Job, han sagde, for ulykke skyder ikke op af jorden, elendighed spirer ikke frem af mulden. Det er mennesket selv, der avler elendigheden. Hvor sandt er det ikke, at de fleste af vores trængsler, de fleste af vores problemer, de er menneskeskabte. Og vi ved ikke ofte, hvordan at vi skal forholde os til dem, hvordan skal vi komme ud af dem. Og i tillæg så siger Job en sammenligning, han siger, at de her elendigheder, de er som gnister, der flyver op. Og vi ser for os et bål, hvor brændet ligger og brænder, og gnisterne fra det, de springer op. Men gnisterne har det også med at antænde uden for bålet. Gnisterne spreder ilden rundt, så i stedet for at det bliver til et bål, så bliver det til en skovbrand. Og det er det, han tænker på her, når han siger, at den elendighed, som mennesket selv skaber, den spreder sig. Den spreder sig som en ring i vandet, som en skovbrand, der bliver tændt fra den ene gnist efter den næste gnist, og de flyver højt op og tænder de højeste grene. Men han sluttede ikke der, Job. Han sagde 2 ting mere. Han sagde, men jeg vil. Og det er forskellen. Forskellen fra at sidde og være navlebeskuende i sin egen elendighed og ikke kunne se nogen som helst udvej, og så til at kunne sige, nej, jeg vil noget andet. Jeg vil søge til Gud, siger Job, og lægge min sag frem for ham. Tænk dig, at man kan komme til Gud, men lige meget hvad der tynger dig på hjertet, lige meget hvad du plages af problemer i dit arbejdsliv, i dit familieliv, i dit økonomiske liv, problemer, som du har med dit helbred, problemer, som du har med alt omkring dig. Alt er en sag, du kan lægge frem for ham. Og han vil lytte til dig. Han vil tage imod enhver forbøn, som kommer op til Gud. Og så siger Job med en sikker stemme, han gør store ting, der ikke kan udforskes. Og det er rigtigt. Vi forstår ikke Guds måde at arbejde på, men det er store ting. Og så lægger Job til, og han gør under, der ikke kan tælles. Kære venner, jeg har oplevet under i mit eget liv i disse dage, hvor jeg sad og var mest modløs og modfalden, hvor jeg var mest i en situation, hvor jeg spurgte mig selv, Gud, hvor er du lige i øjeblikket i mit liv?
så viste han sig i mit liv. Han gjorde et under. Et stort under, der ikke kan udforskes. Lægerne kunne ikke give noget svar på, hvad der var sket. Jeg har ikke andre svar, end at Gud hørte bøn. Og det er det, vi kan komme til Gud med. Alt kan vi komme til Gud med. Den danske indremissionspræst N.P. Madsen, der blev født i 1860, han kæmpede med et dårligt helbred, og han døde som 55-årig. Han skrev den her kendte salme, da han havde det sværeste i sit liv. Du kommer, Jesus, til mig ind, og så er solen tændt. Så flygter skyggen fra min kind, og hvert et savn er endt. Du kommer som hin første nat, da du gav mig min tro, og alle storme tier brat, og tvivlen går til ro. Du kommer med din egen fred, i ånden som du gav, så hviler jeg, hvorfor jeg stræd, og takker, hvor jeg tag. Du kommer, og så svinder alt, som ellers gør mig red. Så kan jeg stå, hvor jeg før jeg faldt, og smile, hvor jeg græd. Du kommer, så er alting glemt, og godt, hvad end der sker. Og trængslerne, som mig har skræmt, er ikke trængsler mere. Du kommer, Jesus, om ej før, så når jeg skal herfra, og kysser øjet, når jeg dør. I dig, halleluja. Kære ven, kender du Jesus som Herre og frelser i dit liv, så har du meget at takke for, og mange at bede for. Vær med til at opmuntre og berige dine nådesøskende, som oplever tunge og triste dage for tiden. Kære ven, kender du ikke Herren Jesus Kristus som din frelser, så skal du vide, at han kom for at frelse syndere som mig og dig ved at sone for vores synder på Golgata kors. Derfra rækker Gud sin nådegave ud til alle, der tager imod Jesus. Paulus skriver i 2. Korinther 6:2: I nådens tid bønhører jeg dig. På frelsens dag hjælper jeg dig. Se, nu er der nåderige tid. Se, nu er frelsens dag. Ja, nu er frelsens dag, og nu er det nåderige tid. Lad os bede sammen. Far i himlen, jeg takker dig og priser dig igen for dit ord. Jeg takker dig for, at det er fuldt af håb. Tak fordi du vil frelse enhver synder, som kalder på Jesus i disse dage. For enhver synder, som ser sig selv som fortabt, som armod og som fattig, som kan godt se, at i sin egen styrke ikke kan redde sig selv. Far, vi takker dig for, at du vil da skænke ham Jesus. At du vil tage hans synder og bære dem op på korset, at du vil give ham Jesu retfærdighed, at du vil rense ham videre end sne. Jeg takker dig for, at vi kan få lov til at stå rene foran dig, far. På dommens dag er der intet at frygte, for du er med os. For jeg beder for, at vi må gøre brug af det tilbud, som du har givet os, den mulighed, vi har fået skænket af dig, at komme til dig, mens der er tid, både til frelse, men også for os, som tror på dig, at vi kommer med vores udfordringer, med vores trængsler og vores prøvelser, at vi lægger det helt frem for dig, far. At vi siger, far, hjælp mig. Og nogle gange er det ikke altid, vi kan finde ord for de sorger, vi har i vores liv. Men så står der også, at Helligånden kommer os til hjælp med uusigelig sukke, så vi ikke behøver noget at sige noget. Og Helligånden siger ikke noget, men sukken er nok til at vores far i himlen hører vores bøn i hjertet. Velsign enhver den søndag. Velsign enhver, som har det tungt, som længes efter at være sammen med andre mennesker. Velsign enhver, som beder. Løn dem far for den opmuntringstjeneste, de er i. Tak fordi de kan være med til at berige alle andre mennesker med deres forbønder. I Jesu navn. Amen. Ha' en god velsignet søndag. Vi ses.